Musikbranchen kan være rå og brutal, men den kan også være varm og fyldt med venskaber. Det mærkede et af de mindre danske bands, aarhusianske Sonja Hald, da de i aftes gik på scenen i Aarhus med et af de største danske rocknavne. Skal vi lige tage en monitorrunde? Vi er på spillestedet Radar i Aarhus. Hvordan er den deroppe i dig? Jeg skal bare have et my mere vokal. Sonja Hald er i gang med prøverne til en ganske særlig koncert, hvor bandet har inviteret en lang række gode venner med på scenen. Venner som Johan Olsen fra Magtens Korridorer. Det er jo sjældent, man pludselig møder en hel flok mennesker, hvor man bare kan mærke, okay, det klikker, vi deler humor, og det gik ret hurtigt med at finde hinanden. Sonja Hald fik sit gennembrud, da bandet for 2 år siden vandt P3's talentkonkurrence Karrierekanonen, og siden kom med på turné som opvarmningsband for Magtens Korridorer. Og de to bands har det nu så godt sammen, at de også er begyndt at lave ny musik. Det første resultat af samarbejdet kan høres på Sonja Halds nye EP. Altså egentlig så er den her EP jo en udvidet single. En sang, der er skrevet i samarbejde mellem Magtens Korridorer og os. Vi ville mødes i ny og næ og skrive nogle sange uinfektet af, og om de skulle bruges til noget som helst. Så kunne det være, at Magtens kunne bruge dem, så kunne det være, at vi kunne bruge dem til noget. Men lige pludselig så havde vi jo bare et nummer, som vi alle sammen var glade for. Det æderrøg mig også en god sang. Ja. Løb med mig, vi løber væk, før vi ender på fabrik. En lille fine vokal, den smuldrer bare, når du kommer ind og siger bøh i hele lortet. Nej, det er ikke rigtigt. Det er snarere den der lidt ærgerlige fornemmelse, når man midt ind i den ellers virkelig gode sang. Hej. Du får lidt stangen med. Lørdag aften var der så udsolgt på Radar til Sonja Halds release-koncert. Ude på aften med jer. Vi skal spille lidt nyt, lidt lånt og lidt gammelt. Og ved koncerten, der næsten varede i 2 timer, blev publikum præsenteret for lidt af hvert fra Sonja Halds mange venner. Pissegodt initiativ på den måde her, hvor de inviterer nogle af deres venner med. Og så de venner, det var tilfældigvis lige nogen, som jeg også holder af at høre. Mine damer og herrer, Johan Olsen fra Magtens Korridorer. Der er stadig et stykke vej, før Sonja Hald som Magtens Korridorer kan fylde de største spillesteder i Danmark. Det er så dejligt med et bål, indtil der går ind i noget andet. Og derfor går der nok også et stykke tid, før Jonas kan gøre som Johan her, der ynder at crowdsurfe på sit publikum. Det kunne jeg da godt tænke mig at lære. Ja, det skal man altså gøre. Man skal lige tømme sine lommer først. Og så har man mistet ting. I 5 minutter kammerchokke. Tak for det. Og udover Johan Olsen var også Johnny Heftig, Jøden og Laura Bro blandt de navne, som i aftes var på scenen sammen med Sonja Hald.